Hej så alle sammen. I dag der har jeg fået udlånt sådan en rigtig fin BMW R1300 GS'er, som jeg er ude at køre på. Og den her nye cykel, som er en 2025 model, der er altså kommet den helt nye ting på, som hedder automatisk gearskift. Og det er super smart. Som I kan se, så sidder jeg bare stille og roligt og snakker til jer. Nu ved jeg ikke, om I kan høre det, men cyklen den skifter gear stille og roligt. På den her cykel, der mangler koblingshåndtaget, altså. Der er ikke noget koblingshåndtag herovre overhovedet. Så det er simpelthen bare automatisk gearskift, og ellers så er der også indbygget Gearskift Assistent Pro, som BMW kalder det, som i bund og grund er en slags quickshift, der både fungerer op og ned. Lige nu her, der kører jeg bare i automatisk gearskift, og så styrer selve cyklen simpelthen bare det hele selv, hvor den skifter op og ned, alt efter hvad jeg gør med gassen, hvor hurtigt jeg vrider den osv. Selve automatisk gearskift her, det kører altså også med køremodusene, så hvis du kører i Eco eller Rain, Road, Dynamic, hvad du nu lige kører i, så kører gearskiftet altså også efter, hvad moden den er indstillet til. For eksempel hvis du sætter den i Dynamic, det er jo en sports mode, så trækker den lige omdrejningen lidt højere op, før den så skifter gear. Når det er, så er der sådan en fin lille knap hernede på venstre side af styret, og den kan jeg altså trykke på. Og når jeg har trykket på den, så er den altså skiftet til manual mode, og det vil sige, at nu kan jeg bare tage gearstangen og gear ned, og jeg kan gear op, som jeg nu har lyst til. Det er super smart. Når du kører i manual mode, så hvis du kommer ned i for lav hastighed, eller begynder at skal ned og bremse, jamen så sørger cyklen simpelthen selv for at skifte nedad. Det eneste du skal, det er bare, at du skal skifte opad. Du kan også godt skifte ned, hvis det er det. Men cyklen den sørger selv for det. Hvis du kommer hen og skal holde stille et sted, så giver cyklen selv ned for dig, og holder den i første gear, og du holder den bare på bremsen stille og roligt, og så når du ellers skal afsted, så slipper du bremsen, og så giver du gas, og så er du altså kørende. Og hvor fanden giver jeg egentlig ned? Det er der ikke nogen grund til, det gør det automatisk. Fantastisk. Jeg glemte lige, der var automatisk gearskift på den her. Så jeg begyndte at geare ned, og så kunne jeg ikke forstå, at den gear ned ekstra. Og det var så fordi, jeg var i gang med at bremse, og selve cyklen, ja, den giver jo som sagt selv op og ned, når den er i fuldautomatisk gearskift. Så ja, der fandt jeg ligesom ud af det. Så kan man også godt skifte ned, selvom den står i fuldautomatisk. Super smart. Men hold nu op, en komfortabel cykel. Altså, en kæmpe stor cykel, der føles som en lille bitte cykel at køre på. Fuldautomatisk gearskift på. Der er ikke nogen kobling, jeg skal tage hensyn til. Der sidder en gearpedal, som jeg kan skifte op og ned på, hvis jeg nu selv har lyst til at overtage styringen. Ja, masser af komfort. Partpilot med sensor foran og bagud, som bare bremser ned og holder afstanden til forankørende. Nu er det en lidt kølig dag, så der er dejlig lækker varme i håndtagene, og der er altså også varme i sædet på den her cykel. Og apropos, så kan vi lige prøve at lige sætte sædevarme på her, som der. Trin 3. Ja tak. Og nu kan vi lige se her. Så gør vi lige sådan her. Så kan vi lige sætte håndtagsvarmen til trin 2. Sådan der. Så sådan en halvkølig dag som i dag, når det er, at det er en lille smule køligt. Jamen, der sidder håndbeskyttere på heroppe foran. De tager altså vinden for ind til hænderne. Så har du håndtagsvarme på, som sagt, og så har du sædevarme. Så kan man da næsten ikke bede om mere. Så er du i hvert fald... det er ikke fordi, jeg sidder og fryser eller noget som helst, så hvad er det nu? Det er... okay, det er 14 grader, det begynder at være lidt køligere. Temperaturen den falder stille og roligt, men super dejligt lækkert med alt det her udstyr. Så har jeg en kæmpe stor vindskærm op foran, som jeg så også kan justere op og ned. Så kan vi lige køre den hele vejen ned. Så får jeg meget mere vind ind på mig, det ved jeg ikke, om I kan høre på lyden. Men ellers så kan jeg lige justere den op igen her. Og så er jeg altså fuldt dækket ind for vinden. Hold kæft, hvor er det bare lækkert. Det er virkelig bare en cykel, man skal opleve den her. Hold nu op, jeg er blevet helt nyforelsket i den. Ja, så holder vi altså her midt i et lyskryds, og jeg venter lige på, at der bliver grønt. Men så kan jeg lige hurtigt fortælle, at den står på fuldautomatisk gearskift lige nu, og den står bare i gear nummer 1. Jeg har sluppet alle bremser og det hele, den holder bare stille og roligt. Men jeg begynder at give gas, så sidder der en lille motor, der aktiverer koblingen, og bagefter så aktiverer den gearskiftet. Og nu kører vi stille og roligt. Jeg giver bare lidt gas her, og så kører vi jo faktisk bare. Og nu skal vi se, lige om 2 sekunder. Bup, der kom den lige i anden gear. Så det er virkelig nemt det her. Der er virkelig ikke noget, man skal tænke over. Cyklen, den klarer det hele for en. Og som sagt, så kan man altid ændre det til manual mode, hvis man nu gerne selv vil styre gearskiftet. Det er virkelig bare fantastisk det her. Det kan altså et eller andet, det må jeg ærligt indrømme.
Nå, jamen vi kan dreje ned her, og så kan vi dreje ned af den her lille vej. Det giver nemlig nogle gode muligheder for nogle gode sving her. Se, så giver cyklen selv ned. Og 1, 2, 3, vupti, så er jeg drejet. Så giver jeg bare lidt gas. Og så er vi afsted igen. Det er nemt som en leg. Hold nu op. Det er fantastisk. Du kan selvfølgelig godt komme ud for, at selve cyklen den skifter lige på et tidspunkt, hvor du ikke selv vil have den skifter, men alt efter hvordan du kører med gassen, så skifter den stille og roligt. Og hvis du rider gassen, så trækker den bare op i omdrejninger, indtil at den synes, nu er det ved at være tid. Så du kan sagtens, selvom den står i fuldautomatisk mode, kan du sagtens få noget sportkørsel ud af den. Ja, nu kommer der lige 7 små sving her. Og nu kører vi altså i automatisk gearskift mode her, så den skifter selv ned. Jeg skal bare sørge for lige at bremse og dreje og gøre det hele. Så skifter den selv ned og det hele. Fantastisk stykke legetøj det her. Det er det altså virkelig. Det er fantastisk, hvad den overhovedet kan, og den kan kastes rundt, og du kan gøre lige præcis, hvad du har lyst til med den her. Den følger dig bare. Der er aldrig nogensinde tvivl om, at den gør lige præcis, hvad du gerne vil have. Så er vi også ved at være ved vejs ende. Så er vi ved at være tilbage ved Expedit, hvor vi skal aflevere den her fine 1300 GS'er, som sagt var blevet rigtig fint udlånt. Og ja, man må jo sige, at det er altså bare en oplevelse på... det er simpelthen bare en oplevelse, man aldrig glemmer. At komme ud og køre på sådan 1300 her. Jeg er blevet totalt nyforelsket. Det er simpelthen sådan en her, jeg skal have mig. Fantastisk cykel. Det må man godt nok sige. Super let kørt. Og nem at have med at gøre. Yes. Whoopsie. Hups. Det var altså 1300 GS'eren. Fantastisk cykel. Den kan altså et eller andet. Det må man ærligt sige. Og super lækker med den der boksemotor, der bare er helt massiv og går ud i siderne og det hele. Selve cyklen her, den er også meget mere strømlignet end den gamle var, så den er jo blevet mindre og vejer mindre og det hele, og kører meget bedre end den gamle. Selvom den gamle, den kørte fantastisk også, så kører den her bare 2 gange så fantastisk. Så som I kan se, så er jeg heller ikke ligefrem klædt på til adventure, men uanset hvad du er klædt på til, og uanset hvad du kører i forvejen, så bliver der også nyforelsket med sådan 1300 GS'er her. Det kan virkelig et eller andet. Det kan den altså. Så vi ses næste gang. Og hvis ikke andet, følg med, og så snakkes vi. Hej så. Og så kommer den sædvanlige lille hilsen her, ja. Whoopty. Men som sagt, jeg er vant til at køre på en BMW R12,5 GS'er. Men efter en tur på den her fede maskine, BMW R1300 GS, så kan jeg love jer for, at jeg skal have byttet min R12,5 GS'er ind for sådan 1300 her. Lækker cykel. Det bliver cyklen til næste år. 2025 kører vi i møde på en R1300 GS'er. Det er da en ting, der er helt sikkert.